Fuck, jeg er glad for, at vi endelig har sådan ikke taget en af de andres rekorder. Den dag, vi får Introductory med corpsesne, bliver en rigtig god dag også. Den kommer, men den skal bare købe lidt. Man skal bare gøre det vi gør, med bare lige at tage et par runs i starten af en session, fordi det er bare ned til at få det rigtige spawn, tror jeg. History is mutable. Only the future is fixed. If you allow the past to be defined by facts, evidence, and memory, our enemies will be as numerous as our sins. Destroy the historical record, and we will let you out. Okay, kom. Jeg kommer bare til at blive nødt til at skyde en eller anden ned, hvis jeg fucking ikke kan komme igennem en dør på grund af en fjende. I hate that. Så jeg tog ikke noget. Jeg skulle ikke rigtig se den. Når man løber bagest... vent, tjek der. Så kan det være lidt svært at se nogle gange. Jeg har gode spawn starten. Du bliver assaultet. Nå, jeg tror, jeg trækker ham efter mig nu. God, fuck's sake, der er en dør, der er låst. Jeg bliver udsat for voldelige ting lige nu. Jeg har den sidste i mit område. Nu må de sidste være i B. Vi har fundet 4 i min tid. Bro, jeg svæver den her karakter lige sagde, suck my anus. Ja. Call-outet. Ja. Okay, jeg går efter dem på dine penge. Ja, hvad fuck har du penge? Den er der. Så på den anden side af væggen. Er det den sidste, maybe? Okay, det er faktisk virkelig god tid det her. Jeg føler ikke, at jeg har brugt noget tid på sådan at lede rigtig meget. Du er ikke en. Jeg føler faktisk, det kunne være sådan en ret god tid. Virkelig blodig. Det er heller ikke. Men det gør jo ikke noget. Vi skal løbe de begge to have en, for det betyder noget.
327. Ja, lad os gemme den.